Vi har om flertalssager, og inden for flertalssager har vi 3 huskeregler. Huskeregel nummer 1. Navnord i ubestemt ental, der ender på RE, ender på R i flertal. Eksempel: i ubestemt ental, en tåre, i ubestemt flertal, flere tårer, et øre, flere ører, en myre, flere myrer. Huskeregel nummer 2. Hvis ordet i ubestemt ental eller på et tryksvagt ER, tilføjer man et E i flertal. For eksempel ubestemt ental, en murer, flere murer, en lærer, flere lærere, en kunstner, flere kunstnere. Huskeregel nummer 3. Hvis ordet i ubestemt ental ender på trykstærkt ER, tilføjer man et ekstra ER i flertal. Ubestemt ental, en barber, ubestemt flertal, flere barberer, en passager, flere passagerer. Hvis endelsen er meget svær at høre, så slå det op i en ordbog.